Jeg har taget en tur til København. Jeg skal nemlig ned i gangene under Christiansborg Slot. Jeg skal ned og se ruinerne af Absalons borg. Og bagefter vil jeg lige gå over og se de kongelige stalde og se kareterne derovre. Så det bliver en spændende dag. Vi skal helt tilbage til omkring år 1167, da den første borg blev rejst, hvor Christiansborg står i dag. I dag står Christiansborg, som vi kender det, som magtens centrum i Danmark. I det mørke blåtårn sad datter af kong Christian den 4., Leonora Christina, fængslet i 22 år. Den historie vender vi lige tilbage til. Men først skal vi altså lige op og have udsigten heroppe fra den sorte diamant. Jeg bevæger mig ud på den lille glasgang, der svæver op midt i rummet. Og selvom jeg tit har rejst i Norge og vandret på fjeldet, ja, så snurrer det en lille smule i maven. Og det var faktisk her, jeg i sin tid fandt ud af, at jeg lider af højdeskræk. Glasgangen fra 6. sal svæver nærmest i den bagerste del af det store rum, med en flot udsigt til havneløbet, Christians Brygge og silhuetten af Christianshavn i baggrunden. Christiansborg Slotstårn derovre. Nå, vi skal videre. Lige bag den sorte diamant, gemt mellem gamle mure og moderne arkitektur, ligger Bibliotekshaven. Et stille åndehul midt i byen, hvor duften af roser blander sig med lyden af rislende vand fra springvandet i midten. Her kan man tage en pause for storbyens tempo og lade tankerne vandre. Oprindeligt var haven en del af det kongelige bibliotek, men i dag er der åben for alle. En skjult perle i hjertet af København. Jeg ved ikke, om du kan se det, men der sidder en hejer lige der til højre for fontænen. Og Søren Kierkegaard har selvfølgelig også fået sin plads her midt i bibliotekshaven. Kan han sidde og kigge over på springvandet og ud over haven her med sine bøger og skrive. Det var spændende også lige at få det med. Kommer vi ud her. Folketingsindgangen. Danmarks parlament siden 1849. Og nej, jeg kan desværre ikke bare lige gå ind, selvom jeg rigtig gerne ville. Medmindre man har en aftale eller er statsminister. Så jeg fortsætter min tur mod Ridebanen og Slotsgården. Så det er faktisk lige herinde, stallene ligger. Men dem vender vi tilbage til, når vi har været nede og se ruinerne. Jeg har godt nok lyset fra den forkerte side her. Nu har jeg heller ikke mit kamera med i dag til at fotografere. Men det har nok været mere optimalt, når solen står på den anden side her senere på dagen, eller ved solnedgang. Og her er vi ved Frederiksholms kanal. Se kanalrundfarten der skal lige igennem et sted, hvor der ikke er meget plads. Og vi har jo Nationalmuseet lige herovre på modsatte side. Som jo helt sikkert også er et besøg værd. Burene her omkring Christiansborg Ridebane er fra 1700-tallet og var en del af den kongelige staldbygning. I dag er de mest kendt som et populært fotospot, men dengang var det her hestene blev ført ind og ud af Slotsgården. Og herfra går turen lige om lidt ned i gangene under slottet. Et sted, hvor historien nærmest ligger og venter i mørket. Jeg skal lige ind og lægge rygsækken herinde, fik jeg at vide, før jeg kan gå og købe billetter. Vi har set de søjler der. Man træder lige ind midt imellem de majestætiske søjler, der er inspireret af det antikke Grækenland. De tydelige eksempler på nyklassicistisk arkitektur,
som C.F. Hansen hentede direkte fra Rom og den græske oldtid. Og jeg skal selvfølgelig også lige se souvenirshoppen. Og hvem ved, det kunne være, der var nogen, der stod og manglede et lille billede af Frederik og Mary. Så skal jeg over på den anden side nu, hvor jeg skal over og købe billetten. Det er herovre. Jeg endte med at købe billetter til det hele, 215 kroner. Og så kan jeg komme ind i de kongelige repræsentationslokaler, det kongelige festkøkken, ruinerne, som vi er på vej ned i nu, de kongelige stalde, som vi tager bagefter, og så Christiansborg Slotskirke. Og det er også gratis at komme op i tårnet, men der kan være lang kø, sagde hun. Men nu ser vi lige på det. Men 215 kroner for det hele. Jeg skulle lige se, om der er noget, man skulle købe med hjem til August, min søn her. Knights hoodie. Det skal lige være lidt større. Jeg er nu på vej ned under Christiansborg Slot, og under det moderne folkestyre gemmer sig resterne af magtens oprindelse. Her ligger ruinerne af Absalons borg fra 1167, og senere rester af Københavns første kongeborg, lag på lag af historie gemt her i mørket. Absalons borg blev bygget som en fæstning mod fjender fra syd, men i 1369 blev den jævnet med jorden af Hanseforbundet. Senere rejste kongerne en ny borg oven på ruinerne, men også den blev ødelagt af ildebrande og krig. Hernede kan man se resterne som en stengrund for Danmarks stormagtstid. Ringmurstårnet. Og her ser vi altså spor efter en kat, der er gået her på teglstenene, da de stadig var bløde. Se her. I århundreder har man sagt, at det var biskop Absalon, der grundlagde København, da han i 1167 fik området som gave af kong Valdemar den Store og byggede en borg her på Slotsholmen. Det blev startskud til byen, som voksede frem omkring fæstningen. Men i dag er forskere mere i tvivl, for arkæologiske fund tyder på, at der allerede længe før Absalon lå en handelsplads her. Måske endda en lille bebyggelse med havn, fiskeri og handel. Så måske var det ikke Absalon, der skabte København, men snarere ham, der gjorde den vigtig. Der har vi altså Blåtårn her, hvor Leonora Christina sad fanget i 22 år. Dybt i den gamle slotskerne lå Blåtårn, fængslet, hvor Leonora Christina, datter af Christian den 4., blev indespærret i hele 22 år. Anklaget for landsforræderi på grund af sin mands handlinger, men hun nægtede at bøje sig. I mørket skrev hun sine erindringer, det stærke værk Jammers Minde. Så fik jeg set ruinerne dernede. Nu er jeg lige på vej over til Slotskirken her. Jeg går nu ind i Christiansborg Slotskirke, en kongelig kirke med meget stærke traditioner. Her blev Frederik og Marys børn døbt, og det var også her, prins Henrik blev bisat i 2018. Når man træder ind her, mærker man storheden med det samme. Loftet er højt, akustikken rungende. Kirken er brugt til kongelig dåb, bisættelser og festgudstjenester. Et sted, hvor Danmarks historie lever videre i nutiden. Jeg forlader Christiansborg Slotskirke og bevæger mig over Højbro, den gamle jernbro fra 1800-tallet, der forbinder Slotsholmen med det historiske København. Foran mig venter biskop Absalon. Og her er han så til hest. Biskop Absalon, kriger, kirkefyrste og kongens nærmeste rådgiver. Han fik bygget den første borg på Slotsholmen i 1100-tallet og spillede en afgørende rolle i byens tidlige historie. Fra en rytterstatue til en anden. Jeg er nu tilbage på Slotspladsen foran Christiansborg, hvor Christian den 9. står.
Han var den første konge, der boede i det nuværende slot, og derfor blev netop han hædret med en statue her, placeret præcist, hvor han selv ankom i karet til hverdag og fest. Det var faktisk en kæmpe oplevelse at komme ned og se ruinerne, og så fik jeg også lige Slotskirken med bagefter. Men nu skal vi altså ind og se de kongelige stalde. Jeg træder ind i de kongelige stalde, hvor de majestatiske heste normalt holder til. Om sommeren er hestene dog på græs i Nordsjælland, hvor de nyder deres ferie. En vigtig tid for deres velvære og træning. De kongelige stalde har ligget her siden 1740'erne, opført under Christian den 6. Dengang var heste og kareter et symbol på kongelig magt, og staldene blev bygget med lige så stor pragt som selve slottet. Men nu til de kongelige kareter. Vi har jo set dem ved bryllupper, og da kong Frederik blev indsat som konge. Der findes flere smukke kareter, som alle har spillet en vigtig rolle ved officielle begivenheder gennem tiden. Nogle af dem er åbne, andre lukkede, og de har alle deres egen unikke historie og funktion. Vognen her har dronningen altså kørt i ved flere af hendes fødselsdage. Den mest overdådige og imponerende af dem alle er guldkaretten, som kun bruges ved de allerstørste festligheder og højtider. Juvelen i samlingen. Den er forgyldt og overdådigt udsmykket og bliver kun brugt ved helt særlige begivenheder som bryllupper og tronskifter. Jamen, så er jeg hoppet i bilen igen og er på vej hjem af. Men det har jo været en fed dag, synes jeg, at komme rundt og se tingene der. Ruinerne havde jeg aldrig set før, og Slotskirken havde jeg heller aldrig set før, men staldene var inde at se med mine forældre for en 5-6 år siden efterhånden, tror jeg det må være. Så det var også fint lige at få genopfrisket det, men nu vil jeg trille hjem af, og hvis du har kigget med her til slut, så vil jeg bare sige tak, og jeg skal hjem og finde ud af, hvad jeg så skal se næste gang, og det bliver spændende at planlægge det. Og indtil da, så have det godt. Vi ses.